Hey YouTube! Hey YouTube! Og vi spiller lidt ind på, ja... Blood Heroes. Som vi også har vist det før. Ja. Men den blev så restartet her lige for nylig. Ja. Så er vores Obsidian hus, der blev lavet, er væk. Ja, så men, vi er i gang med at bygge nyt jo. Nyt. Hello lady. Og jeg har så Discos texture pack, og jeg skal nok give et link til den, hvis jeg ikke kan. Hvis jeg ikke har gjort det. Jeg er nok ikke. Jeg går lige med mig, når du ser den. Hold, så skal den ligge. Så skal den. Jeg ligger lige til at tage den der. My name is John. Hvad er det der? Okay. Hvor er den? Bare så jeg ser den. Det var vist forkert. Nej, nej. Der. Hej Niklas, jeg har lagt tekstpenge ind nu. Okay, godt. Den gik lige ud. Wow. Den gik lige ud, det der. Det er lækker. Ah. Jeg har fundet 3 spawners. Kan man bare prøve? Ah! Flex up! No one match up. Jeg mener ind, og det her, det er vist diamond højt, tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg har fundet 6 stadler eller sådan noget. Niklas, vi mangler bare 8. Lad os se. Nej, 4, 8. Vi mangler 10 obsidian. Okay. Jeg må gøre lidt noget miner. Ja. Min hånd går bare ikke fuld. Chuck Norris har ingenting på mig, når jeg har 7 sadler. Det er det vist diamond højde. 3 brik. Ja, 12. Det synes jeg ikke, der er nu. Så mig der bare endnu. Hey, jeg kan se den, Niklas. Du kommer bare. Ja. Jeg miner sådan cirka på diamond højde, og jeg filmer jo til YouTube, så om simpelthen. Eller jeg kan lige have... Så er mine obsidian imens. Wow, man. Tracks. Flyver. Ven. Diamonds! Okay. Fuck, vi er heldige, man. Vi finder diamonds næsten hele tiden. Hvorfor skal I overrække det at være en gang med diamonds? Fordi det er fedt. Fordi sidste gang, der fandt vi næsten aldrig nogen del. Men så kommer jeg bare, og så bringer jeg fuldstændig. Jeg bringer bare helt. Ja, Niklas han er lige kommet ind i faction. Lige præcis. Ja, og så... Så finder han diamond lige præcis. Ja. Når han kommer ind. Ja, og de havde ingen diamond. Vi havde kun lige nok til at lave én diamond pickaxe. Så kommer jeg ind, og så finder jeg diamond. Han har fundet... Så nu har vi omkring... 35 diamond til noget. 25, tror jeg. Plus de har 8. 700 siden. Og vi spiller med Mighty Fighter, vi giver et link til hans kanal, skal vi, må vi det, Dan? Okay. Må vi ikke det? Jo jo. Okay. Det er, han er også kendt som Daniel. Jeg tror ikke, at det vil hjælpe. Men det vil gøre i hvert fald gøre ham rigtig glad, hvis I så nogle af hans videoer. Whatever I want. Wow, shit, jeg faldt lige i lag der, eller det var bare hele serveren. Ja, jeg faldt også i lag. Something is wrong. As the adventures move forward. Diamonds igen! Our heroes venture down to the dark cave to locate the glorious treasure known as diamonds. Vi har bare lidt de forkerte steder. Jeg er god som ham. Jeg er redder. Ah,
knew you saw him. Where are you? Ah, Zach, look at me because who's ready? Germany! He's gonna fight for eternal doom! He's glorious. James. Nej! Hvad skete der? Jeg satte bare en obsidian blok forkert. Det mangler det hele ikke. Okay, her har jeg problemer. That's all courageous, heroes. Finish with that boat. Yeah, heroes venture down even further. To locate glorious threat. Nå, her jeg mangler en obsidian blok. Ja, ja. Jeg er ni her. Sådan der. Vi fandt vores hus. Nej, vi mangler her. Vi mangler lige den kant der. Og så mangler vi også herinde. Ja, uden der. Ja. Hey, Niklas, prøv at se her. Kom. Oh, sorry. Nå, der er nogen at bære her. Okay, kom, Nick. Prøv at komme. Ja, hvad? Prøv at se, okay, se der melon der, ikke? Så tror jeg, kan se. Ja. Fin melon, ikke? Ja, ja, så trykker du på den knap der. Prøv at se her. Så! Okay. Det er meget, der bygger det, ikke? Sådan, ja. Nu er meloner. Her, Norris har ingenting på mig med 7 skadler. Bare lad være at tage alle, fordi at så vi kan lave... Oh. Jeg tager 7 stykker. Nogle gange så crasher mit sky, nej mit Minecraft, nej ikke mit Minecraft, mit traps. Så går videoen bare ud, så bliver jeg nødt til at lige trykke på F9 igen. Vi skal ikke tage alle, hvis det er, fordi jeg lægger bare videoen sammen igen. Så. Vi mixer den sammen. Ja. Men det kan også godt være mit Skype crash en gang. Er dit Skype? Ja, yeah, det er den begyndt på. Det er ikke et Skype. What the hell? Oh, yeah. Lag. Uber lag. Vi kan også ikke lide at se den her server. Det er ikke en dansk server. Det kunne I nok også. Ja, det er en engelsk server. Der er mange norske folk og engelsk og... Ja, okay. Mange er lige med 2. Ah. Okay, mange...